Hej kære Hvalsø. Jeg har ikke prøvet før at stå her på en ølkasse og snakke med i virkeligheden mest til dem, der allerede sidder i kommunalbestyrelsen. Og vi ville jeg ønske, at der var flere børnefamilier, der engagerede sig i, hvad det faktisk var, der skete i deres lokalområde. Og det var i hvert fald det, der fik mig til at gerne ville stille op. Fordi jeg flyttede til kommunen for 4 år siden med min familie og er rigtig glad for Lejre. Men oplevede også, at der er rigtig mange ting, vi kan gøre bedre i Lejre Kommune. Jeg flyttede i hvert fald herud med en vision om, at det grønne var mere en del af mine børns hverdag, end det faktisk reelt er i daginstitutionerne i skolerne. Jeg flyttede også herud med en drøm om skoler, hvor der var mere tid og nærvær til den enkelte elev, og det tænker jeg i hvert fald godt, at vi kan gøre bedre. Jeg flyttede også herud med en drøm om, at der var pædagoger i daginstitutionerne, og det ikke kun var pædagogmedhjælpere, og der ikke kun var én pædagog, der løb rundt, og faktisk næsten ikke havde tid til at se mine børn i øjnene. Så det er nogle af de ting, jeg rigtig gerne vil lægge vægt på, for jeg synes, det er rigtig vigtigt. Jeg er selv skolelærer og arbejder på en specialskole, og ved, hvor vigtigt det er, at de børn, der har særlige behov, faktisk får lov til at komme i mindre klasser, hvor der er lærere, der er efteruddannet til at tage sig af dem. Og det ved jeg også er et stort problem, vi har her i Hvalsø og Lejre Kommune. Så i virkeligheden så har jeg en drøm om, at hvis vi kunne prøve at fiske i Roskilde Fjord og faktisk fange nogle fisk. Og jeg har en drøm om, hvis vi kunne cykle noget mere, og der var cykelstier, så børnene for eksempel her i Hvalsø kan cykle trygt i skole. Jeg har en drøm om en grøn omstilling. Jeg har en drøm om, at vi gør det bedre i den grønne trepart. Jeg har en drøm om, at vi lærer hinanden bedre at kende, og vi kender hinanden på tværs. Jeg har en drøm om, at børnefamilierne, som er rigtig fortravlet, også møder de ældre. Hvordan skaber vi nogle flere møder i hverdagen? Og så har jeg virkelig selv en drøm om at sikre det gode børneliv. Og det gode børneliv hænger også sammen med mange af de her foreninger, vi ser her nu. Og dem synes jeg, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi støtter bredt. Og derfor det vil vi rigtig gerne lægge vægt på i Enhedslisten. Og så ønsker jeg også at være et frisk pust. Der måske er nogen, der kan spejle sig i kommunalbestyrelsen. Så vores stemmer, børnefamiliernes stemmer, også bliver hørt i kommunalbestyrelsen. Så tak for det. Jeg vil ikke tage alle de 3 minutter, men det er mig, og jeg håber, I vil stemme på mig.